Charlotte, Astrid, mig og Camilla. Ja. Så vi tæller til 4, og så synger vi. 1, 2, 3, 4. Der var en dreng. De kørte til vandet. De svømmede ud. Og længere ud. Men så kom hejle, og der var far, og der var mor, og der var baby, og der var mormor, de tog den ene arm, de tog den anden arm, de tog det ene ben, de tog det andet ben, og de tog numsen med, og de tog maven med, og de tog hovedet med, ja, hele kroppen med, men så kom blodet,